that, I feel worse. New breath. And gorgeous New York man. Og det gjorde som at der bare ikke det der. Shit. Det bliver dit. Hallo. Hvad så, bro? Det er lagt til, så bare du hører fra dig, hvad laver du? Hvorfor du? Er du i Rusland? Du er Moskva? Hvorfor? Hvad? Har du lavet Snowden? Hvad snakker du om? Er Misu der også? Hvad laver I? Lav profil. Hvad bliver du med det? Hvad? Skal vi så slet ikke lave parter sammen, eller hvad? Ja, jo bare, jeg har lige bestilt et F-16 fly, Walter. Hvordan skal jeg betale for det nu? Okay, okay, fint nok. Så fuck dig også, så. Maja, jeg har masser af kontakter, jeg skal nok finde ud af det. Det er fint. Jeg held og lykke med det der Putin nu, eh? Jeg lader Edgy. Fuck, man. Hvad gør jeg? Bro, hvad så? Hvad laver du? Og stille og roligt, bro. Ikke så meget. Jeg vil tjekke på noget. Kan du huske den der plan B, vi snakker om? Ja, hvad hedder det? Er du stadig frisk? Bare ordentligt bare brug for parter, bro. Okay. Jeg tjekker i morgen. Ja, okay. Okay, helt sikkert, bro. Helt sikkert. Okay, vi mødes klokken 10, ja? Helt sikkert, bro. Okay, jeg lader dig. Næste gang i Bjarnes Univers. Hvad hedder det? Er du klar eller hvad? Kan vi ikke gøre det en anden dag? Fuck det, så fuck dig også. Bare giv mig masken. Eller her. Den har jeg husket. Jeg har altid masken med mig. Okay, jeg går bare ind sådan her, okay? Ja, sindssygt, bror man. Så bliver jeg ude og holde vagt, okay? Hej, velkommen til. Okay, for alle I andre ved, hvordan jeg har det lige nu. Men mami kigger på mig, for hun ved godt, hvad hun skal bruge. Hun bomber der, lad kunne ringe til min kille lille fod. For hun vil have, ja hun ved godt. Den chuffi, den kommer fra mig. Den chuffi, den kommer fra